Hej. Så sidder jeg her i en bil, motoren kører, og jeg har en lang tur foran mig. Det er sådan, at det er søndag eftermiddag, jeg har været inde og aflevere min datter, Karen, så hun kunne komme med børnetoget hjem til sin mor. Og nu venter der et lille eventyr. Jeg skal på fjeldet med min pulk og min ski og bare hygge mig. Og I skal da med, så jeg synes da, at vi skal starte bilen. Der venter næsten 10 timers kørsel op til området omkring Sälen og Lindevallen i Sverige, hvor jeg vil ud og have en solotur, hvor vi skal ud og sove udenfor. Måske i snehul. Forhåbentlig have et lille bål. Jeg glæder mig, men nu er det bare afgang mod Sverige. Nu er jeg selvfølgelig ondt i halsen, men jeg har lige taget en overnatning, og nu er jeg snart fremme. Mangler en god time. Hej, så er jeg kommet til Lindevallen og har fundet et lille sted at parkere. Jeg får klædt om. Nu skal der bare pakkes og ud, og så må jeg ud og nyde den dejlige natur. Der er rigtig mange mennesker, ja. Der er jo selvfølgelig skisæson, så er der Vasaløbet længere nede, men lige snart jeg kommer ud i fjellet, så tænker jeg, så har jeg det helt for mig selv. Så fik jeg pakket. Jeg er stadigvæk lidt hæs. Pulken er klar. Vejret er godt, så nu skal jeg bare afsted. Det går rigtig godt. Det går ikke ret hurtigt, fordi jeg har valgt at gå ind i skoven. Det er mange år siden, jeg har gået på ski sådan helt ind i skoven. Det er ikke siden jægerkorpset, når vi var på vintertræning. Vi gik herinde. Det var så om natten. Men det er super fedt herinde. Jeg har lige set en tuj, som lettede, og jeg har set sporene i sneen og det, men det var ikke noget billede af den. Det gik rigtig, rigtig hurtigt. Men selvom det er hårdt, så er det en helt anden måde at gå på, end når jeg nu har gået på det store fjeld så mange gange. Så nu vil jeg videre her ind igennem skoven. Det er vanvittigt flot. Jeg står lige her og samler lidt birkebark. Det er tidligt på dagen stadigvæk, men nu var der lige godt birketræ. Så er det bare om at fylde lommen her til i aften. Så jeg kan få lavet et dejligt bål herude. Det er lige omkring minus 20-25 grader her, da jeg startede, så det vil nok være godt med et bål, når solen forsvinder.
sidder jeg her. Klokken er blevet 8 om aftenen. Jeg har haft en fantastisk tur i dag, men hård inde i skoven, men det var også det, jeg gerne ville. Nu sidder jeg her i mit åbent shelter med en lille dug. Jeg har min sovepose her bagved, og det er med omkring minus 25 nu. Så det bliver en kold nat, men jeg føler det slet ikke sådan. Jeg får sådan en lille smule fingrene en gang imellem, men grunden til, at det er så dejligt, det er, at jeg sidder her på min kuldegravskant og har bål hernede. Jeg har træ til i morgen, så jeg lige kan starte bål op i morgen tidlig også. Og så skal jeg videre i skoven, og så søge i morgen, når det mener, jeg vil søge op mod højfjeldet. Jeg når det nok ikke. Men det er sgu fedt at være på tur på den her måde. Og bål bliver man aldrig træt af. Så det blev anden dag på min lille tur. Jeg er herinde i det tætte skov. Fra lejren så er jeg cirka 2 kilometer ud til snescooterspor, som jeg tænker, jeg hellere må gå ud til. Nu har jeg lejet lidt herinde. Og jeg er selvfølgelig blevet lidt småsyg. Ikke at jeg var heroppe, men min datter var syg, så nu løber snotten og sådan der. Men jeg har noget lundkræfter, så jeg skal jo bare nyde jer her. Hvor hurtigt det går, og hvor langt jeg kommer, det er jo egentlig ligegyldigt. Men det er lidt tæt her. Men det er meget sjovt at prøve igen. Og så det er som om, jeg godt ser frem til, at der er en lille smule mere åben. Så blev det tredje dag på tur. Jeg har ligget syg hele dagen, og bare ligget og sovet og kigget ud i luften. Jeg kan ikke kigge ud, men det har været godt for mig. Hej, så er det blevet dag 4. Efter en dag med sygdom, så er jeg på farten igen, og jeg har det smukkeste vejr. Det er helt vildt dejligt, og jeg kan simpelthen ikke forlange bedre. Nu går jeg på et snescooterspor, kan I se. Jeg må indrømme, at det er dejligt at være ude igen. Jeg har det meget bedre, men jeg har også feber, fordi jeg koger. Men jeg går stille og roligt, og jeg er faktisk snart tilbage til bilen, så... Det har egentlig været en fantastisk tur, uanset hvad. Det er klogt nogle gange lige at mærke lidt modgang og lidt tæsk og sygdommen lige se. Dem kan jeg stadigvæk klare, men jeg nyder at være herude. Jeg vil videre igen. Så sidder jeg i bilen igen. Det er lige en halv dag for tidligt, men sådan er det jo nogle gange, når man bliver syg. Men jeg har haft en super fed tur. Jeg har været glad for at være ude i skoven igen og ligge og sove. Det blev ikke som jeg drømte om, men sådan er eventyr også nogle gange. Det kan godt blive lidt anderledes. Så det er ikke noget, jeg fortryder. Jeg havde bare ikke overskud til endnu en sådan en solo-nat derude, fordi når jeg går, så hoster jeg et vildt og... Ja, jeg er sgu nok lidt sløj, men der har været flot i dag, og jeg er glad for det her, så nu vil jeg køre hjem af og sige et eventyr rigere.